Hvad laver I? Jeg tror, at jeg kan stå op. Hvorfor? Fordi jeg har en bedst øje, og du fortalte det der klokken. Ja. var det historie med kannibalen, eller hvad? Ja, jeg lyver ikke. Jeg har det faktisk rigtig dårligt. Du ved godt, at det der nede på... Lokknur. det var fordi, de skulle have ost til franskbrødet. Gå din vej. Gå din vej. Hvad laver du? Filmer du? Nej, jeg filmer ikke. Jo. Nej, nej, det er skjult kameraet. Det er skjult kameraet. Må jeg se? Ja. Nej, hvor er de søde. Nej, hvor er de søde. En maler-mekaniker kommer sammen. Wow. En lille nisse. En lille nisse. En lille nisse, mand. Fingrene. Fuck dig.